God morgen og velkommen til alle sammen. I dag der starter med vloggen ud af Swiften igen gang. Det er fandme gaver, hva' Palu? Det er sindssygt. Jamen velkommen til dagens vlog. I dag der skal vi en tur til Midtjylland, og hvad er det, vi skal lave dernede? Vi skal ned og give nogle gaver til folk, ingen løg, fordi at vi skal nemlig stå for en hel masse underholdning dernede. Ja, og det bliver jo fuldstændig vanvittigt. Vi skal også have Kasper med fra Casio og selveste Jonas Drøjer. Jamen, vi står stadig herude og venter på mamma. Indtil videre har vi ventet i 50 minutter. Ja, det er sygt, jo. Det her hoved kan så altså gøre som menneske. Sygt i hovedet. Jonas har lige forklaret mig, at i går aftes, der var han til fest. Og så her til morgen klokken 9, der kører han over til en af hans kammerater, som også var med til festen. Og så går han bare ind igennem ruden, og så står han bare og råber hans navn. Nå, slet. Så kigger han på dig. Man får mega chok, hvis der er nogen, der kommer ud foran hendes rode. Det er sindssygt, men ved du hvad, vi skal bare ned til Midtjylland lige nu. Vi sidder her, og vi har fået drøm med os. Drøm sidder her. Og det er sygt, jo. Og grunden til, at vi ser dem over bag mig, det er fordi, at de skal lære hinanden bedre at kende. De kender ikke hinanden, føler vi. Nå, så er vi sgu ankomme, og nu skal vi lige have sådan en bitte en hernede i skisækken inden. Ja, er det sprudt, drenge? Det er sprudt lige sådan. Drenge, vi skal lave fodbold og sådan noget nu. Det er sport. Den er dejligt varm. Jeg skal ikke have noget. Nå, jamen lige nu der er vi kommet op på hotelværelset, og vi har fået fire lækre senge her. Selvfølgelig to slavesenge, og så har vi to kongesenge her. Der har lige været lidt ballade om, hvem der skal have hvilke senge, ikke sandt, Jones? Der har ingen støv i luften. Og så bliver det så godt, at man skal have. Det endte med, at Jones og jeg, vi fik de gode senge, mens mamma og drøjer, de fik slavesengene, fordi de også lidt skal lære hinanden bedre at kende sig noget. Jeg må også sige, et lækkert hotel. Det er det her Scandic Hotel nede i Herning. Delicious mums. Så er vi ankommet til stadion, og vores gode kammerat, den gode kammerjunker vores Tommy, han har lige lukket os ind i bryllupsshoppen, fordi nu skal vi ind og have lidt lækkert tøj, så vi ser rigtig godt ud her i FC Midtjylland. Så det er godt nok smukt. Det er jo guldkampen. Eller guldballoner, der hænger der. Det er lækkerier til os alle sammen. Shoppen er bare fyldt op. Nu er vi klar til at gå i krig. Jamen, vi går som sagt rundt her ind i bryllupsshoppen og prøver engang at se en lækkerisa. Jeg har fundet sådan en dejlig Midtjyllands tag her, som jeg skal have på senere. Og så har jeg også fundet sådan en smuk gråsort Midtjyllands trøje her. Sådan en sweater. Ja, dejligt. Så skal der trykke det hele på den begge. Jeg glæder mig. Amtjek, der lige det her monsterfede sæt ud helt rødt, og så et par fede hvide strømper, og så de her gode Sarasco 300 kroner, som jeg købte tilbage i Polen. Jamen, prøv en gang lige at se her. Man må godt nok sige, at stadion det er bare klar til at tage imod 12.000 gæster. Eller nu når jeg tænker over, så kan det godt være, at det kun er omkring 10.000, fordi det er jo sådan, at når man spiller i Champions League, så må man ikke stå op på stadion. Det skal være siddepladser, der er overalt. Så dernede på den her der lille kort side, der er det simpelthen blevet fuldstændig lined op, bare med en masse siddepladser. Jamen, vi kan lige prøve at gå ind på banen. Nu går jeg ind på banen. Ej, hat da. Og den her bane, den blev også dømt som den bedste i Superligaen sidste år i sæsonen 2018. Den er godt nok også dejlig. Den er eddermane med fin trimme. Det er ligesom, når jeg bliver klippet hos min frisør, og man bliver fuldstændig trimme her. Jeg ved ikke, om I kan høre noget, men nu er vi lige kommet ud i bilen igen, og vi står og venter på vores gode ven Tommy, han står derhen. Vi skal lave en tur på McDonald's, fordi vi har fået 30 kuponer til 30 Big Macs, 30 cheeseburger, 30 pommes og 30 colaer. Det bliver fuldstændig vanvittigt, nu skal jeg tilbage i. Jamen, så er vi ankommet til McDonald's, og jeg står her sammen med Tommy. Er du klar, Tommy? Mega sulten. Og skal videre med en bare grovet, og vi går her ligesom, når man går hjem om natten, så går vi bare slinger og fuldstændig, hvis man lige har været i byen, og så lige skal ind og runde Mac'en. Jamen det er fuldstændig vanvittigt sindssygt. Prøv en gang at se det mad, vi har her på bordet. Vi har kun bestilt 10 billetter indtil videre. Vi har stadig 20 tilbage. Jamen det er jo lækkerier. Nummer 2, så nu. I kan nok ikke forstå, hvad jeg siger, men jeg siger, at vi skal til nummer 2. Jeg må næsten hellere bare i gang med min fjerde Big Mac. Jeg kunne faktisk rigtig godt tænke mig at vide, hvor mange Big Macs I godt kan spise. Så hvis I lige skriver det ned i kommentarfeltet, så vil det være mega fedt. Er der nogen af jer, der godt kan spise mere end 4 stykker? 0. 0, må man kunne ikke lide det. Men ved du hvad, det kunne bare være lækkert. Husk nu også lige at like og kommentere videoen. Og så er der den røde klokke der, så må I også meget gerne skal tisse på en notifikation, hver gang jeg smider en video op. Og det er jo selvfølgelig kun, hvis I følger mig, så I må også gerne følge mig. Men ved du hvad, velbekomme. Jeg går her. Jeg ved ikke, om I kan høre mig, fordi det er rimelig højt. Jeg har lige fået sådan en kæmpe mikrofon med, som jeg igen i dag skal bruge her ind på den lækre bane her i fanzonen. Vi er bare klar til at tage imod jer alle sammen her klokken 5:30.
Og Jonas Sørensen, han er mega dårlig til fodbold. Ej, jeg håber, I kan høre det. Det er nok også rimelig højt i mikrofonen. Ved du hvad? Nu tror jeg lige selv, vi vil spille lidt fodbold. Og der kom bolden lige, der fik jeg med i et chok. Jamen lige pc, der er der en team til, at vi skal ud i fanzonen og stå og hygge os derude, mens Drøger og Webs, de skal spille lidt lækker bold. Webs, han er også lige ankommet. Sig hej, Webs. Goddag. Han er også en freestyler. Og det er fuldstændig vanvittigt. Vi kommer bare til at få mikrofonen der. Fordel, nu står jeg herude på banen og prøver en gang lige at se her. De er i gang med et lækkert freestyle show. Og jeg koger fuldstændig der godt med mennesker og publikum på her. Prøv en gang lige at se her. Vi snakker 1000 mennesker. Drøger, han er rimelig presset. Prøv en gang lige at se der. Ah. Nej. Ej, vi har man kæmpe hånd. Ja. Det er næsten lige højere bakke, jeg har fra Midtjylland. Ej, det er smukt. Jeg må nok sige, at Drøger, han er en stribe gutt. Ej, ja. Det skal også lige siges, at her til slut i showet, der bliver der uddelt 50 bolde til 50 heldige af jer, der så får lov til at komme ind på banen og vise lidt lækkert, I kan med fodbolden. Så ved du hvad, det er bare at gå i tænkeboksen, indtil det bliver jeres tur. Så fordel, nu kunne jeg eddermame godt også lige tænke mig at høre igen, nu der efterhånden kom nogle flere mennesker til. Altså, vinder Midtjylland i aften? Råb nu lige igennem. Vinder de? Ja! Jeg kan ikke høre jer. Vinder de? Ja! Ah, I kommer helt døvt ned og med mig dejligt at høre. Ah, som I lige kunne høre, der, så er de også sikre på, at Midtjylland de vinder hernede. Det er jo konge. Hvad siger du, Morm? Er du? Hvad tror du? Tror du på en sejr? Jeg er da lidt i tvivl, må jeg da ærlig indrømme. Mamma, han er ikke helt positiv her fra starten, er det jo sindssygt. Amen for delen, Drøger, jeg har simpelthen lige været inde i presserummet, hvor kun Europa League-fotografer de må komme, og så har jeg fået sådan en fuldstændig vanvittig vest her på. Prøv en gang lige at se, jeg ved ikke rigtig, om I kan se det her, men nu skal jeg se udenfor igen, bare for at chille lidt fodbold her på banen. Det spilles 4-4, og det er fuldstændig vanvittigt. Den her fest, der er den eddermame fed. Er du klar eller hvad, Drøger? Hvad siger du? Vi er fuldstændig klar. Vi har fået skisseng fyldt op med noget tøj her, og skal vi altså ind, og vi må være alle steder. Når spillerne kommer ud i spillertunnelen, vi står og filmer dem. Det bliver vanvittigt. Altså, vi kan spænde ben for dem, hvis vi har lyst. Så får vi altså, så privilegeret vil jeg nu sige, at Vips og Momme og Cashew og dem ikke. Ah, jeg står her med et par gavegutter, og der er god stemning. Hygger jer. Ah, det er vanvittigt. Hvad hedder I? Magnus, ja. Så bliver det ikke bedre. Vinder de i dag? Ja, det er med mig godt at høre. Ved du hvad? Fuldstændig. Ja, Drøger, han er også helt syg i hovedet her, ved du, er ikke bare god stemning. Det er jo vanvittigt. Det er jo fuldstændig sindssygt. Jeg står her sammen med nogle gave gutter. Og de er bolddrenge, de er bare gode til fodbold. Er det en af jer lige prøve at lave jorden rundt? Kom så, Marker, du laver den. Så ser vi Mads her. Hvad kan Mads? Oj. Ved du hvad? Han er sgu for god til mig. Prøv en gang lige at se her. Cashew, dem de går derop. Det er jo sygt. Det er sygt, de går derop. Det er vanvittigt. Der står de alle sammen. Men så kommer de. Jamen, det er vanvittigt. De kommer der, hvor rodet ikke hører mig. Men de kommer her alle sammen. Det er sygt. Prøv en gang at se der. Alle sammen kommer. Som I kan se, så går det lige nu rundt og giver hånd. Ah. Er du klar, eller hvad? Ah. Er du klar, målmand? Målmanden er tydeligvis ikke klar. Så er der hjørnesparker, der indtil videre gået 34 minutter. Lad os se, om de engang scorer. Han er der så sparkes der, så sparkes der. Nej. Hvad sker der? Lige pt. Er der Max Kovar en stemning her på stadion. Der er gået 42 minutter, og der står stadig 0-0. Og her i halvlejen skal vi altså ind på banen og lave et lækkert pas. Du har også fået lov til at komme med. Ej, men det bliver froderen. Man kan godt mærke, at der begynder at komme sommerfugle i maven, og den nervositeten begynder at ankomme. Det bliver godt. Jamen for det, så er vi eddermame på vej ind på banen, for at Drøger, han skal lave nogle lækre tricks. Og vi har tre gode gutter med her. I klar, eller hvad? Ja. Ja, Vips, de er også med her. Så går vi her. Det er smukt. Ja, fordelen der. Det er jo fuldstændig sindssygt, der vi står herinde, og Drøger, han har lige lavet sit halvlejshow. Det var eddermame bare fedt. Hvad siger du, Robben? Det var simpelthen vanvittigt. Prøv at se, vi har alle fansene her. Så fordel, og nu skal vi lige se, at Drøger, han kan der. Så har vi ham her. Du er sygt. Jamen, jeg håber virkelig også bare, at Midtjylland de vinder i anden halvleg. Der står jo PT stadig 0-0, og Webs han er godt og grundigt i gang der. Og det her Drøger også fortsat. Det er jo fuldstændig vanvittigt, det her. Det kører bare derudad. Hvad så der, Drøger? Skal kameramanden her også lige... Nej, det kører. Spil mig, eller? Så skal du se, hvad jeg kan. Så. Jamen for det ellen, så er vi eddermame med Don herinde på banen. Drøger fik som sagt lavet hans show, og det koger, og det er faktisk smadret det her. Det er fuldstændig sindssygt. Hvad så, Jones? Det er fuldstændig vanvittigt, det der sker. Ja. Jeg ved ikke hvad, og folk de tripper, og de er vanvittige alle sammen. Prøv lige at se, skal I lige prøve at se mig på hovedet? Ja. Du har to på hovedet, skal vi prøve igen?
Åh, jeg kunne også. Jeg kan som sagt også godt holde den på hovedet. Det er jo vanvittigt. Så er vi kommet indenfor igen, og lige pt. Der er vi høj op i loungen, fordi vi skal også spise lidt lækkert og det hele. Nu skal jeg lige hurtigt tjekkes. Selv tak. Ved du hvad? Ah, prøv lige at se her. Det er godt nok smukt det her. Der er eddermane godt fyldt her. Og herover der ser man fuldstændig banen fra et helt andet perspektiv. Ah, prøv en gang lige at se her. Det er sygt. Det er det sindssygt, efter Midtjylland, de har lige scoret, men så bliver målet underkendt på grund af offside. Amen, der er virkelig nogen inden for UEFA, der bare skulle have en trykker, og det mener jeg. Der er virkelig iskold. Amen, hvad siger du? Er det en trykker, vi er ude i? Ja, det er UEFA og dommerne. De det skulle. Der dommerteam, det er, mest, de er faktisk lige så inkompetente som vores landstræner, der ikke tager Niklas Bender med til VM. Amen, så er vi lige kommet udenfor igen, og min skisæk, den er fuldstændig fuld, ligesom ham fra min klasse, han vil sagt det. Ham fra min klasse, han er fuldstændig vanvittig. Jeg har som sagt lige kværnet to kæmpe frankfurter, og lige når der indtil videre er gået 65 minutter, og der står stadig 0-0. Jeg tænker, at jeg lidt senere måske vil gå ned igen, og så stå helt nede i banen og stå og filme dernede. Skal jeg lige se, om vores mand, jeg godt kan høre os. Jeg prøver lige at råbe efter ham. Tommy! Nej, som vi kan se, så Tommy han kan tydeligvis ikke høre os. Lige nu står folk op, fordi der er frispark, og vi håber virkelig på de score. Bare se med her. Sygt! Jamen, nu har jeg lige besluttet mig for at gå ind på banen igen. Der er 3 minutter tilbage. Det er fuldstændig vanvittigt. Prøv en gang lige at se her. Ah, det her det koger max over. Ah, så er der en FC Aston spiller. Der ligger der, han ligger og koger fuldstændig. Hvad siger du? Han piver fuldstændig, som min kammerat her. Han siger, han koger. Ved du hvad, han skal bare en kæmpe max trykker. Rejs dig nu op, det er sådan noget. Det giver jeg ikke en ski for. Der er 2 minutter tilbage, altså vi er inde i kampens tillægstid. Det er sygt. Kom nu lige videre. Nu kan der ikke være mange sekunder tilbage. Ah, hvad sker der? Men mens jeg står og hygger mig nede på banen, eller ikke hygger mig, det kan man ikke ligefrem sige nu, hvor der kun står 0-0. Og Midtjylland, de stadig ligger til at rykke ud. Der sidder Cashew deroppe og koger. Jones, han sidder og smiler, han sidder deroppe. Han sidder og vinker, og jeg ved ikke rigtig, om I kan se det. Det er sygt! Det er sygt! Det er sygt! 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 Det er sygt, det her der slåskamp, er det ikke rigtig, mester? Åh, det var eddermame sygt, han ligger der en koger. Ej, det er eddermame synd. Ej, ja. Onuatsu, han kan også godt finde ud af at være lidt bis, det må man nok engang sige. Hvorfor filmer jeg ikke starten der? Det var eddermame helt kogt. Føj for den led, han fik en trykker. Jeg har aldrig nogensinde set sådan en slem trykker. Jeg tror nærmest mål, men han havde brækket ryggen. Knække den fuldstændigt. Jamen så er kampen over, tror jeg, og det er jamen den er over, det er sygt det her. Kom, vi buer lige lidt. Altså, I kan da lige tage fyr af ned i kommentarfeltet. Hvem er os, der er bedst til at pifte? Prøv lige igen. Ja, du døver. Han er med god til det, men ved du hvad? Det må nok være dig. Ja, det er også rigtigt nu, du siger det. Jeg har aldrig tabt sig noget der. Men ved du hvad, det har godt nok været en trist dag i dag. Det må godt nok siges, at det har været en fuldstændig lang dag. Vi startede klokken 8 i morges og kørte fra Aalborg, og så nu er klokken pt. 11 og sådan noget. Og momme, hvad du laver? Du sidder og sover lidt. Du er jo med mig træt, som I kan se, momme, men ved du hvad? Jamen, jeg sidder her og koger og sover fuldstændig døs i oven på sådan en langgave af en 0-0'er. Det er helt sindssygt. Ja, jeg sad med mig skabt en del. Ja, men ved du hvad, jeg vil næsten også bare til at takke af for den her gang. Det havde med mig været en fornøjelse. Gå nu også lige ind og tjek drøjer om momme ud, og jeg regner med, vi kan ramme 372 likes. Det kunne bare være mega smukt. Mmm, gyldent. Delicious. Ikke sandt, momme? Yes. Topper den. 373. 373. Det er også så i orden. Og derfor vil jeg så også sige, så topper jeg den med, at jeg siger, at min Instagram, den står nede i beskrivelsen. Så topper jeg den med at sige, min Instagram, den står øverst nede i beskrivelsen. Det er eddermame sygt. Den her outro, den blev eddermame også lang. Men tak fordi I gør sig med. Det har været en fornøjelse her fra FC Midtjylland Stadion. Tak, tak, tak. Hej.